Hver dag går mere end 1000 dedikerede hydraulikmedarbejdere på job verden over med et formål. At levere hydrauliske komponenter og systemer i højeste kvalitet til industrien. Vi er Skandinaviens førende hydraulikpartner til industrien med nøgletal, som vi er stolte af. Vi byder på markedets stærkeste e-handelsløsning og har markedets bredeste sortiment. Hydragrene er en stærk hydraulikpartner til den generelle industri, vindmølleindustrien og offshoreindustrien verden over. Vi anvender nyeste 3D-teknologi til komplette systemer til vindmøller, hydrauliske pumpestationer, slanger og rørkits, gear, smørings- og filtreringssystemer, komplette drænrør, vandkølesystemer. Vi designer kundespecifikke hydraulikblokke i 3D med avanceret CAD-CAM og fremstiller dem på fuldautomatiske bearbejdningscentre med højeste produktkvalitet. Hvor kvalitets- og tolerancekrav via 3D-opmåling sikres til mindste detalje. Hvert år fremstiller vi 1500 kundespecifikke pumpestationer, som alle testes inden levering. Hydragrene har dedikerede montagelinjer, som følger lean-principperne. Hydragrene klarer fleksibel montage af hydraulik og industrislanger fra et styk til store serier, med flushing, der overholder branchens højeste renhedskrav. Interne testfaciliteter sikrer, at selv de skrappeste kundekrav bliver opfyldt og efterprøvet inden levering. Vi bukker rør med kundespecifikke endeudformninger og råder over robotanlæg til højvolumenproduktion. Hydragrene har 40.000 hydraulikvarenumre på lager, og via et avanceret logistiksystem sikrer vi rettidig levering til vores kunder. Vi leverer samme dag i det meste af Danmark ved bestilling tidlig formiddag. Samtidig tilbyder vi ekspreslevering næste dag til udvalgte destinationer i hele Nordeuropa. Hydragrene er industriens stærke valg. Vi leverer gennemprøvet teknologi til krævende applikationer til forretningsområderne industri, vind og offshore. Vi yder lokal service i et globalt netværk. Hydraulik ligger dybt i vores DNA, og Hydragrene er industriens stærke hydraulikpartner.